Godmorgen alle sammen. Vi vil gå vores daglige morgentur, så eller daglig og daglig. Freja, den der skal vi ikke have med. Vi skal jo ikke i vuggestue. Vuggestuen har lukket, ikke? Det er weekend, du. Okay, sagde jeg ikke i går, at det ville blive en bedre dag i morgen, som så i dag? Det tror jeg nok, hvis lige jeg gjorde. Jeg skal lige hurtigt prøve en lidt sekund, drenge. Jeg er på vej ind til byen, fordi der skal jeg mødes med en, der hedder Peter, mener jeg. En, der hedder Peter, som ser mine videoer. Han skrev på mail nemlig, at han havde sgu lige en iPhone 5S liggende, som jeg gerne måtte købe af ham billigt. Så tænker jeg, hvorfor fanden gør jeg ikke bare det nu? Min telefon virker på nogen måde, så kunne jeg lige så godt gøre det. Så ja, han var sgu flink lige, og altså det er et slik, jeg skal give for den. Ikke fordi jeg skal slikke Peter, men han skal lige nu mødes med nu her. Og lige få det. Lige klare nogle business, der jeg lige får under... okay, super. Jeg er på vej ind til byen. Jeg ligner der lige et 20 minutter til, så jeg vil lige gå ind og finde noget at frøde, noget at drikke. Rimelig tørstig, det er rimelig varmt faktisk. Faktisk latterligt, jeg har en regnjakke på, når det ikke regner. Men jeg vil finde noget æde. Og så venter vi på, at Pedro han kommer. Nå, hvad hedder det? Han kommer ikke ned til banegården alligevel, så jeg fik lige en burger. Men vi skulle mødes op ved online-kiosken. Men kiosken gør også online. Men ja, der skulle lige mødes med ham. Jeg ved ikke, om han arbejder der, eller om han bare lige arbejder i nærheden. Men der er vi på vej op til. Der er heldigvis ikke så langt. Så jeg har lige hævet penge. Og så skal vi bare lige have dealen i hovedet. Ah, okay. Så har man sgu en ny iPhone og et nyt kort til kamera, hvis det fucker op igen. Det var sgu sødt tænkt. Nu skal jeg hjem igen. Og få den nye mobil i gang. Nej, jeg tager sgu bussen hjem, mand. Det er nemmere. Så kom vi frem med cyklen og det hele. Lad os komme hjem. Skal jeg få skiftet telefon. Skal lige bagge min anden op og sådan op på iCloud, så den bare kan komme over på den anden. Så det er bare den samme telefon stadigvæk. Det er smart, det der nymoderns der. Ej, lad os komme hjem. Sådan. Alle sammen. Nu er det aften lige pludselig. Jeg er lige gået et par timer. Jeg tror, det sidste jeg filmede, det var vel... Da jeg var over henne mobilen. Jeg har ikke filmet så meget i dag. Vi har bare slappet af og bare hygget, leget og sådan noget, så der er ikke sket så det vilde i dag. Men nu er jeg lige på vej over til Lasse, fordi så skal vi ud og fange nogle Pokémon'er. Jeg har slet ikke meget med min Pokémon, netop på grund af min telefon har været noget pæs. Så hvad hedder det? Jeg har masser af catch up. For eksempel er Lasse, han er kommet i level 24, og jeg er level 24. Jeg har hele tiden været foran ham, så det må bare ikke ske. Så jeg håber han lige er kommet i level 24, så at jeg stadigvæk er foran ham i XP, for jeg er halvvejs inden level 24. Så jeg håber, at jeg i hvert fald er foran ham i XP. Men kæft, hvor lækkert her. Men lad os komme over til Lasse, og så tror jeg, vi kører ind til byen. Måske lige cykler derinde og kigger en gang. Men ja, så lad os pukke den. Jeg synes bare lige, at jeg skulle se munden. Jeg skal meget flere. Jeg skal komme over til Lasse, han sidder og venter på mig. Jeg skal lige hurtigt høre, du er level 24, ikke? Ja, det er jeg. Hvor meget CP, eller hvor meget XP har du? 25.380. Okay, så jeg har stadig, jeg tror jeg har sådan et par tusind mere end dig. Ja, ja. Så jeg fører stadigvæk. Hvem har den stærkeste CP i Pokémon, Kasper? Ja, lukker bare det, det er ikke vigtigt. Og jeg har ikke filmet så meget, men lige nu, der filmer jeg, at vi er på vej på McDonald's. Fordi så, det er jo nyt. Ja, så det... Nej, men vi har jo tons rundt at fange Pokémon, så nu skal vi ind og have noget føde.
Jeg ved godt, det er stødet. Klokken er mange, jeg går i seng nu. Jeg har haft behov for en dag, hvor jeg filmede, så må jeg ikke have lavet noget. Bare cyklet rundt og slappet af. Det håber jeg, I godt forstår. Vi ses i morgen. Tænd lidt mere end 03 vlog, for der er jeg frisk og klar. Vi ses.